Hej. Har du det godt? Det er debatterbart. Jeg mangler en prestige coin. Jeg har brugt en halvanden time på at få den. Jeg har ikke fået den endnu. Ej, det gør mig trist. Jeg mangler 50. Ej, jeg mangler faktisk 51, hvis jeg skal være helt præcis. Jesus Christ. Ja, det siger jeg også. Må man godt sige, at man får selvmordstanker af det her? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, man skal være glad. Sådan jubi, hold fest hele dagen lang. Der er fandme ikke noget fest her. Ingen fest hos Abdullah, altså what the fuck. Skal vi da lidt bare have én lort af prestige coin, altså. Det er en fucking fin bøssespil. Ja, det er lidt træls. Altså, jeg fik masser i normal, nej, i donator mine. Vent, er Weedfield? Jeg håber, jeg kan få en i Weedfield. Jeg går over 30 frem og graver. Nej, du skal ikke grave. Ah, det er for sent. Du skal være glad. Det er sådan, du skal tage yuppie-hatten på. Ja, yeah, woohoo, jeg mangler en prestige coin, yay! Altså, ja, det entusiasmen. Jeg er så helt exceptionelt entusiastisk. Det er helt... Skal vi ikke synge en lille sang? Om vi skal synge en sang? Det kommer det kraftede mand på, jeg kan ikke synge den. Altså, skal vi ikke synge Lille Peter Edderkop? Er du klar? Okay. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Kan du den næste? Så kom regnen, og han fik ingen prestige coin. Ej, jeg tror, det er den forkerte tekst. Åh, det skulle også være uheldigt. Ej, jeg tror lige, du skal have læst op på den sang, da jeg synes ikke lige, den var passet til... Det er jo for sådan. Jeg kan godt nærme, at jeg skal have nærstuderet den ja, tekst der. Jeg synes lige, du fik lidt fejl der. Tænk, det var lidt kedeligt, hvis det var, at vi var så original hele tiden. Ja, det er selvfølgelig også rigtigt. Der har du en point der. Jo. Det er ikke særlig originalt. Tre. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede pikkoins ned. Lige præcis. Ja, det er fandme en tekst, du vil have. Ja, Kas. Ja, det er så god, altså. Ikke tvivl. Hej Jesper. Hvad? Jeg sagde bare hej. Er du der, fyre? Sagde du fyre, du? Nej, fyre. Jamen, jeg er altså en pige. Det var så ikke hævet. Ja, det er det altså lidt. Jeg synes, nu går jeg. Så. Hvorfor griner han? Hvad får du, Bæk? Hvad får du? Ej... Det sker der her. Fedt. Hvad er det? Det er bare... pøt. Der er ikke brændt og sådan nogle emeraller. Au! Hvem slog mig? Var det dig, Jesper? Nej. Arh. Når jeg først lige kunne se til, jeg ville finde den ud af. Hey! Jamen, det var dig, der slog. Au! Var det dig, Nick? Ja. Åh, oh, wow! Ja, nu slår vi i hvert fald. What? Nå. Ah, men de andre. Stikker mig. Bare sådan, jeg kommer lige her. Hey. Fuck a lie. How fuck you. No. Lange arme, du har! Haha! Hov! Det er sådan noget, der! Nej!
Jo. Jeg tænker bare med hjernen, du ved. Nå. Ja, det kan jeg ikke. Svar. Nå. Hold op med det, du kan ikke komme et skærm. Nej, nej. Kan du kigge på min? Hold op, man. Hallo, hvad laver du? Hvad laver du? Dårlig stil, ja, det siger jeg også. Det siger jeg også. Hvad skal du helt andet med? Jeg kunne have skrevet suicide. Ja, det må man ikke snyde. Så kan du ikke fange mig. Ene hver busk her, bang, hallo. Skal du gå hen, nej. Bang, hallo. Hold op med det der. Jeg kan kigge på din skærm, det er min plads. Nej, nu kan jeg da ikke. Nu ved jeg ikke, hvordan vej jeg går. Hallo. Det er det, man kalder brain. Nå, tak. Ej, okay, jeg skal nok lade mig bruge den. Ej, hallo, jeg skulle feed. Læb mig nej, venning. Ej, skal vi spørge ham der skal være med til at gemme lege? Ej, det er den bange. Hallo. Skal du være med til fangelej? Det er dumt. Ja, hallo? Må jeg ikke høre dig, dude? Jeg kunne høre mig selv. Jeg kan bare se, han kigger mig. Nå, skal vi spørge, der nogen, der skal være med til fangelej? Det vil være sjovt, hvis der er flere. Eller gemmelej? Stig! Hallo, han slår mig! Det var da stærk, jeg giver ham. Vent, du er med, ikke? Vent, jeg kan køre, hvad du siger. Jeg kan kun sådan set høre mig selv. Hvem er det, der fanger? Det er ham med det gule. Løb! Hvem fanger? Ham med det gule! Løb! Så er det bare mig. Eller en dødelig en bog. Og hvem er med? Løb. Så gik han ind igen. Hallo? Løb! Ha ha ha! Ha ha, du kan ikke fange mig! Det er for helt. Du fik tag i hovedet! Åh, oh, der skal vi rundt om juletræet her. Vi kan godt det her. Du kigger på mig. Nej. Åh, vent, velkommen! Så. Det er ondt der. Hov. Mit sko, mand! Tager du bare skoen? Fik du sådan en chok? Ja, det gjorde jeg virkelig. Det er strand. Ja, altså jeg blev så bange. Okay, lille Peter Edderkop. Du synger ikke. Det kan jeg ikke, jamen om jeg... Du synger ikke. Spig knap noget. Hey! Haha! Det var lige vel. Kom solen, Peter, det er sol brand. Hej, kan du synge lille Peter Edderkop? Hallo? Hej, det var jeg sådan her. Hallo? Hallo? Åh, for sæt! Lille Peter Edderkop. Kom regn, men du synger ikke. Simeone. Okay, kan lige igen. Lille Peter. Bigt og banan, kravlet og bamu. Tipede du lige? Nej, han gjorde ikke, han har været en lille hurtig. Sikker. Jeg fejrer for dig, men så lidt den anden vej. Lille Peter Edderkop. Bananen kravlede op ad muren. Altså har vi fået ny tekst eller sådan noget? Ja. Fokus kommer himlen. Har vi fået ny tekst? Åbenbart. Ej. Den lader om sin sidst. Ja, det er åbenbart. Den lader om til bananen. Det er 2020-tron versionen. Banan. Hej. Hvad med det? Hvad med det derovre? Jeg kan ikke finde ud af at suge. Åh,
Det er en, jeg har snakket med før. Hallo? Hallo? Ej, ikke dræk mig, ikke dræk mig, jeg skal bare sige noget. Hold da. Må jeg gerne spørge noget? Ja. Vil du være med til at synge Lille Peter Edderkop? Ja. Vil du være med til at synge Lille Peter Edderkop? Ja. Okay, er du klar? 1, 2, 3. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede Peter ned. Jeg kan ikke mere. Ja, det kan jeg sådan ikke. Jeg glemte fuldstændig teksten. Men mange tak. Det var sødt af dig. Du gjorde min dag mega god. Mange tak.